Det har jo været en rejse lige så meget for mig, som det har for Midtjylland, som jeg sagde til dem. Vi startede i 99. Jeg blev kaldt herind, fordi at Bang & Olufsen og Kenter, hans personale, har ønsket at give os en helt unik gave. Det er en meget, meget speciel gave at få. Ja, det bliver super fedt jo. Altså, og så får man ovenikøbet en så fin gave, samtidig med, at man bliver anerkendt. Det er jo rigtig, rigtig flot lavet af dem, synes jeg. Og ja, den er unik, så det gør den jo bare endnu mere speciel. At de alle sammen har fået deres helt egen unikke Bang & Olufsen hovedtelefon og lavet i sort med guld. Så at når de træder ud af bussen næste gang, så træder de ud med nogle helt specielle, unikke telefoner, hovedtelefoner, som ikke er flere af, kommer ikke flere. Det gør det eksklusivt, og det gør det specielt, og det er vi meget glade for og meget taknemmelige for. Jo, der var et andet hold, som også havde lagt billet ind på det her, det var Real Madrid. Så lige nu der føler vi os lidt fornemme, det gør vi.